Mit navn det er Dres Drudenholm. Det lyder sådan lidt flot. I skal bare kalde mig Dres. En dag, så flyttede det en bybogehue, der. Og han havde sådan nogle af de der mærkelige køj. De sagde helt anderledes. Meget langhårdt. Helt ned i hånden. Så lavede jeg jo lige at hjælpe lidt med det. Og så skulle vi da prøve at slage det igen. Og sikke noget kød det jo sådan igen. Så vi begyndte også at lave at det er naboer. Så gik det der hverken værre eller bedre, end at jeg fik sådan et par stykker til at gå, mine enge. De blev også slagtet, og naboer de køjtet, og naboer de køjtet, og det greb der om sig. Så kom jeg datter hjem en dag, så sagde hun, far, du skal da jo Facebook. Altså, jeg skal du Facebook. Og så sagde hun, det er let nok. Altså, det skal jeg bare ikke. Så var det lidt sjov en dag. Jeg var helt alene hjemme, og så tænkte jeg kan da lige sætte råd med, at det er nogen, der kan se, hvad jeg laver. Og så fik jeg del mindre at se mig om, så fik jeg lavet en profil. Men jeg kunne da se, at folk de snakkede jo. Det var navn fra Ribe, det var navn fra Vejle, det var navn fra Nordjylland, København. Af hele land, de går ind og kigger her, og jeg sætter også og kigger. Og så tænkte jeg, hvis nogle af de der mennesker, de ville købe noget kød, altså herindefra, så var det der ingen skag til, tænkte jeg. Det var da bare lige hvad. Tænkte der. Så var der nogle byborger. De begyndte at komme med deres børn. De skulle da ud og se de her langhårdt køer der. Og børn, de sagde, far, jeg hører det. Og de var helt vilde med det der. Men så skrev de jo inde på Facebook, at de havde været ude og besøgt mig. Så var det jo flere, der kunne se, at de havde været ved mig. Eller? Og så havde de jo hvad ved jeg, man er den 400-500 venner, som alle sammen får det i. Og de har jo igen venner, og så via det sådan noget pyramide nærmest. Der. Og jeg kan sige, at der kom en gang i det. Jeg har 50 køer gående uge af de der. Jeg kunne måske berige lidt for sådan en sige, som jeg har her. Den kan du også lave til din gård, eller hvad du nu måtte have. Det kan være en frisørsalon, eller en fodterapeut, eller whatever. Til det hele, da. Ved I hvad? Vi kunne også lave en sige til mig. Dres er sønderjysk Facebook-ekspert. Det gør vi. Se, nu er vi så inde på min profil. I kan se, det er manden, der har kommentarer og venner og sådan. Det er så dejligt. Når jeg så går ud til venstre her, så står der, synes godt om sider. Der kan man så trykke på den, og så kommer alle de sider frem, som man så kan synes godt om. Det er så smart, det der. Man kan også gå op her, den grønne deroppe. Det er opret side, står der. Og så trykker over den, så kommer der 6 forskellige slag, og der går jeg selvfølgelig ind, og den der her offentlig person, for jeg er sådan lidt offentlig tøsser. Så trykker jeg lige den. Se der det, så kommer det en ny firkant. Så skal jeg vælge en kategori, og jeg er hverken forfatter eller journalist eller noget. Så jeg tager den ned forretningsperson. Det er mig. Det er Dres. Og det kan jeg så skrive i firkant, kan I se. Dres er sønderjysk ekspert. Ja, den kommer så lidt automatisk op. Det skal lige rettes til. Det gør jeg nu. Sådan, så skal jeg lige skrive ekspert. Den kommer det er sådan. Og så skal jeg acceptere, det skal man altid, det er noget juridisk, og så er alles klar, så trykker jeg, kom i gang. Så er vi i gang. Se her, i den firkant her, der kan jeg så skrive lidt om nogle oplysninger om det jeg har gang i, og jeg skriver for eksempel, Dres hjælper dig med at få din virksomhed på Facebook, og så lige sådan en punchline, så bliver du en succes. Sådan. Skal jeg lige afse og krydse rundt omkring, og så er jeg nået så langt, så jeg vil lægge det ind, og så siger jeg gem oplysninger. Ja, så er det noget plads. Se, så er vi klar. Nu skal jeg så afføre et lille billede fra et computer. Jeg henter det ind på min computer, jeg trykker over afføre fra computer. Så kan jeg gå ind og tjekke mine billeder, hvad for et vil jeg have over, og jeg tror, jeg vil tage i den der. Jeg trykker lige cover, og så kommer den. Se, så ligger den inde. Nu er jeg så med billeder og det hele. Det er ret godt, det billede, det er. Det tøs jeg. Ja. Nå, men se, her er så alle venner, og du kan se dem alle sammen, hvis det er. Jeg har dem liggende der. Jeg kunne også godt tænke mig sådan at gøre en lidt mere, sådan, hvad skal man sige, sexet, eller hvad man nu skal sige der. Så jeg trykker lige tilføje et cover, for så kan jeg få nogle mailbilleder ind. Og der har Lise så været så sødt, og, altså min kone, og lægge nogle billeder ind. Og der har jeg så igen, det skal ikke ved... Det skete ved den der. Nej, jeg tror, jeg tager... Ja, den der tager jeg. Så trykker jeg den, og så siger jeg simpelthen vel. Prøv lige at se. Så er der over. Jeg synes, det er altså et godt billede, det der. Og så endelig gennem ændringer, sådan at vi ved, det er jo plads. Så er den det. Så sidder jeg bare der lige en verdensmand foran en maleri. Det er altså godt, det der. Det synes jeg, det er.
Nå, så kan du hernede, der kan du se, der står status, der står billede, video eller begivenhed. Nu for eksempel status, der skriver jeg så er jeg i gang, så ved I alle sammen det. Og så endelig skal jeg huske at trykke og slå op, og det betyder, at jeg er færdig med lige og det betyder bare, så er det inde i systemet. Jeg bliver nødt til lige at holde en lille pause og rykke sådan, og jeg så lige få strakte ben og sådan, men vi er ikke færdige nu da. Nej, jeg er kommet tilbage igen. Ja, som jeg plejer at sige, vi ses, så et race. Moin.